Stormen rasede omkring mig, som jeg stod der på øens højeste punkt. Jeg holdt mig fast i træet. Mine arme knugede om stammen. Våd bark pressede mod min kind. Det krogede fyretræ på klippen, der hvor vi havde siddet så mange gange, dengang vi var unge, Nia og jeg. Nia, min Nia, hvordan blev det sådan her? Vinden rev i mit hår, i mit fugtige tøj, men jeg frøs ikke længere. Det var som om en skjult varme strålede ud fra stammen. Lampen, der var installeret ved træets fod, oplyste en del af kløften under mig. Resten af udsigten lå skjult i mørket, men jeg kunne høre drønet fra bølgerne, der kastede sig mod øen. Jeg kunne høre, hvordan fyretræets krone knagede og vred sig i vindens vold. Jeg kunne mærke stammen skælven. Harpiks og blod klæbede til mit ansigt. Min krop værkede og gjorde ondt. Det sved i mine sår. En stemme i vinden. En stemme nedenfor mig, i bunden af kløften. Jeg kiggede derned, selvom jeg ikke ville. Så en lommelygte skær spille hen over de skarpe sten på jorden. Lyskejlen ramte den krop, der lå der, lige så ubevægelig som stenene. Jeg åbnede munden, og vinden tog mit skrig.